Michael Hansen, først og fremmest velkommen til FC Fredericia. Du kommer til klubben fra en stilling i Silkeborg som Head of Coaching. Hvordan ser du transitionen fra den stilling og så til en hverdag som cheftræner igen? Inden for samme fag og glæde med fodbolden begge steder. Men derfor er der selvfølgelig stor forskel i det. Og meget glad for mit job og er også virkelig glad for den her udfordring. Så det var et tilvalg af job mere. Så jeg tænker, det kommer til at gå hurtigt for mig også. Jeg har selvfølgelig glædet mig de sidste par dage på at skulle ud og møde drengene og tænke over lidt mere konkret, hvordan flytter jeg på den korte bane, altså bare indtil i morgen eller næste uge. Modsat det job, jeg lige havde, hvor jeg tænkte længere. Altså det var, hvad gør vi det næste halve år? Så det er den største transition, tror jeg, der lige er. Begge ting er fodbold. Og nu siger du selv, du har jo mødt truppen for første gang i dag og præsenteret dem for lidt en fodboldfilosofi. Hvis vi nu skal gøre det samme for publikum, der kommer her på Montessa Park, hvad kan de så forvente af den fodbold, du kommer til bord med? Ja, altså først og fremmest handler det selvfølgelig om at vinde kampe, men det kommer vi nok ikke til at snakke så meget om egentlig i den næste periode. Det er mere, hvordan vi gør det. Altså hvad er det for nogle ting, vi skal putte i for at have størst mulig chance for at vinde? Og der kan vi selvfølgelig bruge noget statistik og få noget evidens der, eller i hvert fald så tilfældighederne kommer lidt mere over på vores side. Men den stil, jeg har, er fodboldbaseret, possession-orienteret, pasninger i holdet, gerne flat, så vidt muligt. Angrebsiv udrydde også, når vi kommer op på modstandernes halvdel. Og så er det klart, at så den defensive del, jamen, der handler det om at få et samtømret hold, der ligesom arbejder sammen, men også måske et lidt frisk udtryk. Så altså, det er i hvert fald noget af det, vi allerede lige i dag har rørt lidt ved, og være lidt friske i vores pres. Så er der jo, og det er en proces det her, fordi det tænker jeg ikke, at vi er gode til i morgen, det hele. Jeg tænker heller ikke, at vi om et halvt år har lært det hele, og jeg tænker egentlig også, at jeg er sådan en træner, der hele tiden finder på en lille nuance af det, jeg gerne vil. Så jeg håber og tror på, at vi er en trup, og vi i hvert fald træner en ledelse, der gerne hele tiden vil prøve at nuancere og udvikle det, vi har gang i. Og det skal spillerne være med på, så det håber jeg, at ja. Så nu tager spillestilen og ser på den som hus. Skal der så bygges et nyt, eller skal det bare renoveres? Nej, altså der skal være et fundament, og det tænker jeg allerede, der er. Der er både et fysisk fundament til, at folk er i form, og folk er klar til at træne og lytte efter, og der er også et fundament i forhold til den spillestil, der har været. Der har været meget boldbaserende også, og et hold, der egentlig teknisk kan være er på et rigtig højt niveau. Så det er jo egentlig mere, hvor vil jeg gerne have sat det i scene? Hvem vil jeg gerne have mere på bolden, og hvem vil jeg gerne have lidt mindre på bolden. Så jeg kigger det nok mere på den måde, så det er nok mere en renovation eller en tilbygning eller en udstue, at jeg leder efter og finder ud af, hvor er det, at jeg kan sætte ind. Nu kender du klubben udefra og har mødt jer til Fredericia nogle gange. Hvad har været udslagsgivende for, at du gerne vil have til? Jamen, der har måske været nogle af de ting, at jeg egentlig godt kunne se, at jeg passede ind i det, og at klubben har et stabilt fundament, og der tænker jeg ikke lige spillerne eller spillerstilen, der tænker jeg sådan i klubben. Efterhånden etablerer sig stabilt, først sådan lidt i midten af, og her sidste år med et fantastisk resultat. Så det tiltalte mig egentlig at være med i den del, de har gang i her, og kan jeg være med til at stabilisere det og bibeholde det, og måske endda få nogle nuancer på, som kan udvide det. Så er det jo det, jeg er kommet herfor. Og nu har du din første kamp i spidsen på holdet her i morgen mod FC Sydvest. Hvordan kan du til at gribe den kamp, når du har været så kort tid i klubben? Ja, spændende og fedt egentlig også at se det på en 11-mandsbane. Det er nogle af de ting, man gerne lige vil se, hvad kan jeg gøre noget ved. Ja, vi kommer til at gribe det andet med netop det, vi har trænet i dag. Få set så mange ting af det som muligt, ellers skulle jeg give den gas. Jeg vil gerne se så mange af spillerne som muligt. Kommer til at veksle lidt nogen på nogle andre positioner, de måske lige er vant til. Nogle får kun en halvleg. Så mange som muligt i spil. Så mange indtryk, uden at det bliver for mange for mig og for spillerne. Og kan man gå ud fra, bare fordi vi spiller i første division, at vi så bare slår et hold på anden division? Nej. Hvis ikke vi er på stikkerne i morgen, så får vi det svært. Og vi skal være friske i vores udtryk og spille frisk fodbold, men vi har respekt for vores modstandere. Og vi skal spille op til vores bedste for at komme rundt videre og få en god oplevelse på resultatet. Det er selvfølgelig det overskyggende, men det er også vigtigt for mig, at vi får noget spillestil med i det. Så jeg og spillerne skal have lidt en erfaring på, hvor vi vil gerne hen.
Det er faktisk det vigtigste. Og så forventer jeg, at vi også er så dygtige, så vi i hvert fald er konkurrencedygtige, og måske også er så dygtige, så vi kan vinde. Tusind tak, Michael. Så velkommen til. Tak.